Hold kæft, mand. 4 tissemænd. Det er min fars gutter også. Hvad siger her, det bedste ski? Det er sgu løgn. Nina. Hvad siger her, det bedste ski? Han siger, at hans far har 4. Herr Petersen! Det er patterne. Ja. Nilses mor har nogen, der er så store som vandmeloner. Nu tror jeg, vi skal gå over og se på hønsene.